Hej, i denne video vil jeg vise sætningen, der siger, at funktionen f af x er lig x i anden har differentialkvotienten f af x0 er lig 2x0. I beviset bruges tretrinsreglen, så det første jeg skal opskrive, det er differenskvotienten. Altså f af x0 plus h minus f af x0 divideret med h. Det betyder jo først, at jeg lige skal indsætte x0 plus h på x's plads i forskriften. Så når jeg indsætter x0 plus h på x's plads der, bliver det altså x0 plus h i anden. Så har jeg minus f af x0, som bliver minus x0 i anden. Og divideret med h. Andet trin i tretrinsreglen, det er at reducere det her udtryk. Og så skal jeg have gang i en kvadratsætning. Det vil sige, at det første her bliver kvadratet på første led, altså x0 i anden, plus kvadratet på andet led, plus det dobbelte produkt, altså 2 gange x0 gange x0, 2 gange x0 gange h, som jeg skriver 2x0h. Og så havde jeg minus x0 i anden til sidst. Det hele divideret med h. Jeg reducerer x0 i anden minus x0 i anden, de går ud. Så har jeg h i anden 2x0h divideret med h tilbage. Her kan jeg få kortet ud, fordi der indgår h i alle de her led, så det ene h her går ud med det ene af dem her og den her. Og det vil sige, tilbage her får jeg 1h fra det første led her, plus 2x0 fra det andet led. Og sidste trin i tretrinsreglen, det er at lade h gå mod 0. Så det vi ser her, det er altså, at f af x0 plus h minus f af x0, det blev lidt grimt. Del med h, altså differenskvotienten går imod 2x0 for h gående mod 0. Det ser vi altså ud af udtrykket her. Det vil sige, differentialkvotienten her er altså 2x0, fordi differentialkvotienten netop lige er grænseværdien for differenskvotienten her. Det udgør beviset.